Log ind på pop.virtuelpbx.dk. Det kan også være rock eller jazz. Så logger du ind med brugernavnet, som du har fået i mailen. Og så er du logget ind. Måden at ændre voicemail-indstillingerne på, er at gå over i lokalnummer og brugere. Brugere og lokalnummer. Så går du ind på det lokalnummer, som det drejer sig om. Så går du lidt ned under voicemail-indstillinger. Der kan jeg så sætte op og sige, at jeg vil gerne bruge en anden voicemail, hvis nu man har en IP-telefon og en mobiltelefon, og gerne vil bruge den samme voicemail, så kan man koble dem sammen. Ellers, jeg vil bruge min egen voicemail. Så kan man så sætte koden på, som i det her tilfælde lokalnummeret. Det kunne også være et andet 3-4 cifre. Så kan man få den til at sende en mail, hvis man så skriver mailen hernede. support@opinion.dk. Så kan man vedhæfte den i mailen, og så kan man slette beskeden efter mailen er sendt. Det vil sige, så ligger den kun på din e-mail, og du skal altså ikke ind og aflytte beskeden. Hvis man vinger den her af, jamen så vil den også ligge på serveren, det vil sige, så kan du ringe op til den via dit eget lokalnummer, og den vej aflytte beskeden. Men samtidig få den per mail. Hvis man vinger den der af, jamen så får man en mail om, at der ligger en besked, som man så skal ind og aflytte. Og hvis man ikke sletter den på serveren, jamen så vil den også være som en ny besked, selvom man har aflyttet den på sin mailsystem. Når man så har sat ændringerne op, går man ned og trykker på gem.